Nej, hold da op. Prøv at se de uhyggelige dødningehuder. Ja. Sejt. Ja. Kæmpe flodhæst! Det er sgu mand. Det må jeg Sejt. Nej, Søren, det du. Nej, det kan jeg altså ikke. Bare hold i hånden, bare hold i hånden. Søren, jeg vidste, du var der. Det vidste jeg altså ikke, jeg vidste det ikke. Jeg vidste det ikke. Jeg holder fast. Jeg skal lige vende lidt med mig. Jeg skal lige holde fast i kameraet. Det er ikke sjovt. Nej, det er da rigtig sjovt. Det er stille og roligt. Det er bare stille og roligt. Det gør du altså ikke med mig en gang til. Det kan jeg godt Jeg vidste det ikke. Men du klarer det? Jamen, kommer vi hjem nu? Ja, det er herovre. Det er herovre. Prøv at se. Vores briller, de er også. Du klarede det, mor. Du er sej.